Hvorfor er det vigtigere at tage på ferie end at møde Hillary Clinton? Jamen jeg vil sige, at den ferie, jeg har planlagt længe, det skulle hænge sammen med, at Folketinget er lukket, og skolerne har ferie. Og jeg har selvfølgelig, ligesom mange andre børnefamilier, så planlagt min påskeferie efter, hvornår jeg kunne tillade mig at holde fri, og den anden også, hvornår Folketinget var lukket, så jeg kunne tage hensyn til Folketingets arbejde. Men du er jo relativt ny i jobbet som udenrigsminister, og mange vil jo nok opleve, at når man skifter job, så kan det jo være, at det karambolerer lidt med ferieplaner, og så må man ændre de her ferieplaner. Hvorfor har du ikke ændret de her ferieplaner nu, hvor du fik det her job, som du siger, du var så glad for at få? Jamen, jeg har sandelig også ændret mange planer på grund af det nye job, men det er klart, at vi har løbet kalenderen igennem og vurderet, hvilke møder det var væsentligt for mig at deltage i som udenrigsminister. Og der har vi valgt at sige, at mødet i Canada var ikke et møde, hvor der skulle træffes nogen som helst beslutninger. Det var alene et statusmøde, hvilket sådan set også bare blev bekræftet, at der bare er sendt nogle bemærkninger ud fra kanadierne. Så det var ikke et møde, der var nødvendigt for mig at deltage i som udenrigsminister, og jeg har sådan set prioriteret og deltage i andre møder. Blandt andet skal jeg møde Hillary Clinton senere her i april måned. Jeg skal også møde mine russiske kolleger, hvor jeg får mulighed for lidt bilateralt at tale med dem. Så jeg har sådan set planlagt efter, at jeg nok skulle nå at møde nogle af de centrale aktører, men altså ikke på et møde i Canada, men på andre møder. Nu siger du, at du får mulighed for at møde Hillary Clinton. Du hentyder nok til det her NATO-topmøde, der skal være om en 3 ugers tid, men der vil jo altså være omkring 40 udenrigsministre, og hvis du var taget til Canada, så havde du haft mulighed for at møde Hillary Clinton, altså den amerikanske udenrigsminister, under lidt mere intime forhold. Ville det ikke have været ret godt som dansk udenrigsminister at komme tæt på hende under lidt mere intime forhold? Jeg vil sige, den bedste måde at have kontakter med ens kolleger på, det er lidt ligesom, når vi andre også mødes med vores arbejdskolleger. Det er faktisk at have en mulighed for at tale med dem på tomandshånd. Og derfor er det, jeg også planlægger efter, det er naturligvis at have bilaterale møder. Det vil altså både med Hillary Clinton, herunder også et møde i Washington, og møder med mange andre af mine kolleger. Og jeg synes faktisk, at den sag, der er kørt hjemme i Danmark, på trods af, at jeg ved, at der altid er politisk drilleri, ikke mindst fra de tidligere ældre udenrigsminister, så synes jeg simpelthen, at sagen er fuldstændig skudt ud af proportioner. Der er som sagt ikke tale om, at det var et møde, der var væsentligt for mig at deltage i. Der var ikke nogen konklusioner eller nogen nye, der skulle konkluderes på eller træffes politisk beslutning om. Og jeg har så valgt at sige, jamen jeg prioriterer altså også, at når skolen er lukket og Folketinget er lukket, at så skal der altså også være mulighed for, at vi travle minister kan holde ferie med vores familie. Og det tror jeg rigtig mange børnefamilier er enige med mig i, og det skal der også være plads til. Nu nævner du selv tidligere udenrigsminister Uffe Ellemann Jensen har jo i Danmark, mens du har været på ferie, sagt, han er citeret for at sige, at han går ud fra, at du er alvorligt syg, og det er derfor, du har meldt afbud til det her møde i Canada. Hvad siger du til det? Jamen, det har jeg jo ikke nogen kommentarer til. Uffe Ellemann Jensen har jo ikke en kinemand chance for at sætte sig ind i, hvor vigtigt og hvor væsentlige emner, der var på det møde i Canada. Og jeg har valgt at sige, at det arktiske arbejde skal prioriteres. Derfor sendte vi også justitsministeren for, at regeringen havde en regeringsrepræsentant til stede på mødet, men der skulle som sagt ikke træffes nogen som helst beslutninger eller nogen konklusioner. Der var alene tale om et snakkemøde, et statusmøde, og der var det altså ikke nødvendigt for mig at deltage. Jeg sætter meget stor pris på Uffe Ellemann Jensen, men jeg tror simpelthen ikke, han har haft mulighed for at sætte sig ind i dagsordenen for mødet, ellers så tror jeg ikke, han ville have udtalt sig på en sådan måde, men det korte og lange det er, at mange andre har også kritiseret, at jeg har tilladt mig at holde fri, når skolerne holder fri, og Folketinget er lukket for at være sammen med min familie. Og det betragter jeg først og fremmest som politisk drilleri, og det har jeg brede skuldre nok til at kunne klare, men jeg kan garantere befolkningen for, at jeg nok skal prioritere de ting, der er væsentlige i udenrigspolitikken herunder, hvornår der træffes beslutninger, for der skal jeg selvfølgelig være til stede. Du fremhæver mange gange det her, Lene Espersen, med, at der ikke er truffet nogen beslutninger i Canada af nævneværdig karakter, men det handler jo også ifølge dine kritikere herhjemme i Danmark om, at det er et spørgsmål om, at du spiller et meget, meget vigtigt kort af hende. Du spiller det kort af hende, der hedder, at du kan møde Hillary Clinton endnu en gang under lidt mere intime forhold, opbygge et forhold til hende, et personligt forhold. Er det ikke vigtigt som dansk udenrigsminister at benytte sig af enhver chance, der er for at få et nært forhold til sine kollegaer? Nej, jeg synes, det er sådan lidt udtryk for en småstatsmentalitet, hvis der er politikere i Danmark, der mener, at vi skal halse efter den amerikanske eller den russiske udenrigsminister, hvor de end befinder sig på kloden. Jeg tror, det, der gavner danske interesser bedst, det er, at vi holder møder om konkrete emner, der er i Danmarks interesse med de ministre, som er væsentlige for os at mødes. Og Hillary Clinton er bestemt meget højt på min ønskeseddel, men det er en, som jeg ønsker at mødes med, også under bilaterale forhold, hvor der bliver en mulighed for, at vi kan udveksle synspunkter om, hvad der både gavner amerikanske og danske interesser. Og de møder er vi som sagt i fuld gang med at planlægge. Så jeg tager altså den kritik først og fremmest som det skal vurderes som almindelig politisk drilleri.
hykleri, der handler om at genere og undergrave en minister, frem for at komme med noget politisk substans. Men du fremhæver også det her med, at din rejse har været bestilt i længere tid. Skal jeg forstå det på den måde, at hvis du ikke havde bestilt den her rejse, hvis du ikke havde haft nogle aktuelle familieferieplaner, så var du taget til mødet med Hillary Clinton? Det er muligt. Hvis min planlægning havde været anderledes, så ville jeg have vurderet på, om det var et møde, som jeg skulle deltage i. Men jeg tror også, jeg må sige, at det er ikke nogen hemmelighed. Som udenrigsminister får man utrolig mange tilbud om konferencer og ture hele tiden. Og jeg står i det dilemma, at jeg ofte skal vælge mellem to forskellige steder, jeg egentlig skal være på samtidig. Og der tror jeg, at man går klogest i selvfølgelig steder og de møder, hvor man mener, at man gavner Danmarks interesser. Men jeg vil også insistere på, Danmarks interesser mere på Mallorca, Lene Espersen? Og har en mulighed for at passe vores familie. Men gavner du så mere Danmarks interesser på Mallorca end i det her tilfælde i Canada? Jeg er helt overbevist om, at vores justitsminister til et møde, der alene handler om status og ikke om konklusioner, fuldt ud har præsenteret de danske synspunkter, der skulle repræsenteres. Og det er jeg meget godt tilfreds med. Og så vil jeg gerne fremhæve igen, at det, som kritikerne åbenbart i Danmark går mest op i, det er, om jeg får møder både med mine russiske og mine amerikanske kolleger. Og det kan jeg berolige dem med, at de møder kommer, og de vil være der talrige gange i løbet af bare det næste halve år.